Så er klokken blevet 9. Det er torsdag. Det er webinardag her hos Relevans, og rigtig meget velkommen til dig. Lige et par praktiske informationer. Webinaret varer jo 30 minutter, og det er i sagens natur jo ikke meget til sådan et stort emne, som vi har her, digital strategi. Jeg har valgt mit take. Det er jo ikke sikkert, at det rammer nøjagtigt oven på dit behov, eller svarer på dine spørgsmål. Og så har du en Q&A-knap her nedenunder, hvor du er mere end velkommen til at byde ind. Og jeg skal nok prøve at se, om ikke jeg kan ramme de 30 minutter uanset. Webinaret bliver som altid optaget, og det betyder, at du får det tilsendt her senere på dagen. Yes. Lad os rulle i gang. Du er som sagt på besøg her hos Relevans. Hvad er vi for en størrelse? Jamen, vi er jo et moderne digitalt bureau, der hjælper ambitiøse virksomheder med at vækste og med at nå deres mål. Det er i virkeligheden, kan du sige, vores elevator pitch. Vi står solidt plantet på 3 ben. Branding, alt det, der har med reklamebureauet at gøre, der hvor du skaber dit særkende, skiller dig ud i forhold til dine konkurrenter. Adfærdspsykologi, adfærdsdesign, om du vil, her hvor du arbejder med en mild grad, kan man sige, af manipulation i forhold til dine målgrupper, og dermed når væsentligt længere med dine budskaber. Og så er der hele lead-genereringen, som vi jo for alvor skal tale om i dag. Digital strategi, hvad er det for en størrelse? Yes. Agendaen i dag. Hvor er du? Hvor vil du hen? Og hvordan kommer du det? Hvad sker der, hvis du ikke gør noget? Sådan gør du dine mål operationelle, hvis ikke du har en model til det allerede, og så fra trafik til kunde en konkret model. Og den mest effektive vej fra lead til kunde, en regnemodel, er dit setup effektivt, eller rettere sagt, hvor er flaskehalsen? Fordi vi kan jo alle sammen modellere på vores setups, ingen tvivl om det, og så fra målsætning til aktivitet. Hvad er overhovedet meningen med alt det her? Hvorfor tale om digital strategi, og kan vi overhovedet tale om digital strategi, eller er det bare strategi? I virkeligheden er din digitale strategi jo en delmængde af din samlede overordnede strategi, hvis du spørger mig. Og det behøver jo ikke gøres voldsomt på nogen som helst måde, men du er nødt til at stille dig selv de 3 spørgsmål, som jeg havde med på min agenda. Hvor er du? Hvor vil du hen? Og hvordan vil du komme det? Der er jo ingen tvivl om, at det marked, vi er i, den verden, vi er i lige nu, jamen den er stærkt udfordret. På alle mulige måder. Undskyld. Jeg mødte en klog mand for et stykke tid siden, og han sagde til mig, du skal lige være opmærksom på, det kommer aldrig til at gå så langsomt, som det gør nu. Og så tænkte jeg, det var noget mærkeligt noget, han står og siger. Men i virkeligheden kan jeg jo godt se, at han har rigtig meget ret. Det hele går hurtigere og hurtigere. Vi skal kapere mere og mere. Vi skal kunne rumme flere og flere kanaler, flere og flere budskaber. Og samtidig sidder der nogen på den anden side og siger, nej tak, jeg har ikke lyst til at høre på det, du siger. Så det stiller jo i virkeligheden ekstremt store krav til dig, og selvfølgelig også til mig, at vi trænger igennem den her støj, og får leveret vores budskab, og får sikret det, det handler om. Og det handler om, det er sådan rimelig universelt. Du skal skabe top of mind hos de mennesker, som du prøver at få i tale. Så skal du skabe et kvalificeret kendskab til, hvad er du for en størrelse, og hvad er det for en løsning, du tilbyder, og så skal du bygge tillid. Det kommer vi ikke udenom, uanset om vi går 10 år tilbage, eller 20 år tilbage, eller vi går, er hvor vi er, eller går frem i tiden. Det er de 3 ting, vi i virkeligheden skal arbejde med. Samtidig, indtil videre i hvert fald, så er det jo mennesker, der sidder på begge sider af bordet. Det kan godt være, det er hardcore B2B, eller det er det jo. Men i sidste ende er det jo mennesker, der træffer beslutninger. Ja, der sidder et købcenter på den anden side af bordet. Nej, du får nok ikke adgang til hele købcentret. Men det stiller bare endnu større krav til dig og din digitale strategi i forhold til at sikre, at du får skabt top of mind, kvalificeret kendskab og tillid i hele købecentret. Fordi så er det dig, der løber med ordren i den sidste ende. Og det er jo det, vi er på jagt efter alle sammen, det er at løbe med ordren. Så derfor er det vigtigt, at du siger, hvor er jeg nu, og hvor vil jeg hen? Det er lidt ligesom at sejle. Hvis ikke du ved, hvor du er, og du ikke ved, hvor du vil hen, så er det svært at komme det. Altså hen til der, hvor du gerne vil. Og så kan du sige, hvordan kommer jeg det? Jamen, der vil du blive påvirket af vejr og vind og bølger og strøm og andre både, oversat sådan lidt frit. Og det skal du selvfølgelig kunne rumme i din strategi, at det er jo ikke et spørgsmål om at tegne en linje. Der vil være alle mulige faktorer, der hele tiden påvirker dig og gør det svært for dig at nå i mål.
Men det ændrer ikke på, at du skal have en klar plan. Så er du også nødt til at spørge dig selv, hvad sker der, hvis jeg ikke gør noget? Det er jo ikke det samme som, der ikke sker noget, for det gør der. Fordi verden bevæger sig, som jeg lige har sagt. Der er konkurrenter, der er kunder, de ændrer mindset. Men det bliver tilfældighederne, der råder, hvis ikke du har en plan for, her vil jeg hen, og jeg vil bruge de midler til at komme derhen. Og jeg er også klar på, at mine omgivelser vil skubbe til mig og påvirke det, jeg prøver at gøre. Så hvad sker der, hvis du ikke gør noget? Jamen, så er du overladt til tilfældighederne. Og du kan være helt sikker på, at din omverden gør en masse. Så budskabet fra min side er, det nytter ikke noget at lade stå til. Du er nødt til at være knivskarp på, hvad er det, jeg vil? Og hvad er det for nogle indsatser, jeg vil smide på bordet for at nå det? Så er du også nødt til at spørge dig selv, har jeg nogle alternativer? Eller sagt anderledes, hvilke alternativer har jeg? For jeg har jo altid nogle alternativer. Jamen, du kan ansætte, du kan hyre nogen udefra til at hjælpe dig. Du kan skalere forskellige ting. Du kan fjerne forskellige ting. Så der vil altid være alternativer. Og det er også derfor, det er vigtigt med det her kvalificerede kendskab. Fordi hvis ikke din potentielle kunde forstår, hvad det er præcis du tilbyder, og de er trygge ved dig og din løsning, jamen så er du ikke det alternativ, der bliver valgt. Og virkeligheden er, når jeg kigger ind i al den empiri, jeg har adgang til, at dem, der klarer sig bedst, det er dem, der har en fuldstændig knivskarp inbound strategi, der er fokuseret på en specifik målgruppe, hvor de kender de udfordringer, målgruppen slås med, og kan følge den rejse, de her potentielle kunder er på. Når du gør det, jamen så øger du sandsynligheden for, at det er dig, der løber med ordren dramatisk, hvis du er i stand til at nå ud og ramme de her mennesker som den første. Det er det, jeg plejer at kalde column A, altså den første potentielle leverandør, der melder sig på banen. Og du skulle gerne have et digitalt setup, der er i stand til at mappe, hvad der foregår rundt om dig. Hvem besøger din hjemmeside? Hvad kigger de på? Hvem klikker på dine ads? Hvad er det, de downloader? Og så videre, og så videre. Og der skulle de her potentielle kunder jo gerne være imellem, fordi ellers har du ikke bragt dig i øjenhøjde med dem. Og igen, når du lykkes med at bringe dig i øjenhøjde med dem, og du er den første, der ligesom stiller sig foran dem med et kvalificeret bud, du har mappet deres rejse, og du følger dem hen ad vejen, så bygger du tillid, og du bliver en ressource for dem. Og jo bedre du er til det, jo nemmere er det at trænge igennem støjen og være the chosen one, som man gerne vil have dialogen med. For du kan være helt sikker på en fjerde ting i det her setup. Det er, at processen som sådan, det er den samme, selvom verden har ændret sig. Man starter med at søge. Man finder nogle alternativer som potentiel kunde hos dig. Når de alternativer er fundet, så går virksomheden, købscentret, i vurderingsfase. Der skal du jo også gerne være med og blive den, der er valgt ud som værende tung nok til at være den fremtidige leverandør. Når vurderingsfasen er færdig, jamen så bliver der jo valgt et eller andet sted mellem 1 og 4 potentielle leverandører typisk, og så går man i beslutningsfase. Og jo bedre du er til at forstå rejsen, jo bedre du er til at svare på de ustillede spørgsmål, jo bedre du er til at sikre top of mind med din digitale strategi, jo større er sandsynligheden for, at det er dig, der vinder. Fordi den næste dimension her, det er, hvad skal vi bruge salg til? Salg har jo aldrig været vigtigere, og menneskelig kontakt har aldrig været vigtigere. Men det, der er helt afgørende, det er, at du skåner salg for alle de interaktioner, hvor det ikke giver mening, at det er en menneskelig en-til-en interaktion. Og vi plejer jo at sige, du skal lave leads. Ja, de leads skal blive marketingkvalificerede, fordi de interagerer med dit content på din hjemmeside. Og så skal du have en leadscoringsmodel, du har lavet sammen med salg, som sikrer, at når et lead når det stadie, vi kalder SQL eller salgskvalificeret, så skal de videre til salg, og så kommer den menneskelige dialog. Og alt det her skal din digitale strategi selvfølgelig kunne rumme og være med til at understøtte. I gamle dage havde vi marketing og salg. I virkelighedens verden i dag, for dem, der kører best practice, der fletter man meget fingre, salg og marketing imellem. Men du skal kigge på, hvad alternativer du har. Det var det, vi kom fra. Så er det selvfølgelig vigtigt, når du laver dine mål, at de er operationelle. Og hvorfor siger man det? Jamen det er, fordi jeg ser gentagne gange, at mål ikke er operationelle. Det er bare et mål. Vi skal vækste 10%. Hos os prædiker vi rigtig meget den her smart-model. Det skal være specifikke mål. De skal være målbare. De skal være opnåelige. De skal være relevante.
og så skal de selvfølgelig også have et tidsperspektiv på. Derfor bliver det til smart, når man siger det på engelsk. Og hvad er det så for en størrelse? Hvor er vi på vej hen her? Jamen, vi kunne jo sige, at vi skal have flere kunder. Jamen, det er jo fint nok. Det er jo ikke sådan rigtig målbart. Øh, ja, det er jo nok relevant, og det er måske også opnåeligt at få flere kunder, både for dig og for mig. Men så kunne du sige, jeg vil have 30 nye kunder. Fint, nu har vi et mål på 30 nye kunder. Men det er jo stort og småt blandet sammen. Så i virkeligheden skal du trinne længere ned og sige, hvad er det for en type kunde, min digitale strategi skal rette sig mod her? Det er 30 nye A-kunder. Okay, og du ved bedst selv, hvad en A-kunde er for dig. Nu bliver det specifikt, det bliver målbart, det bliver nok også opnåeligt, og det er relevant. Men vi mangler noget tid. Så kan du så sige, jamen jeg skal når året om have underskrevet 30 nye kundeaftaler. Bum. Så har du et smart mål, ikke? Fordi det er specifikt, det er målbart, det er opnåeligt, det er relevant, og vi har fået tiden på. Yes. Jeg ved ikke, om du kan bruge den lille øvelse til noget. Jeg synes, den er rigtig fin, fordi den er med til at minde os alle sammen om, at det ikke er nok at sige, at vi skal have nye kunder, eller vi skal have 30 nye kunder. Men det kunne være et godt mål, det her med at få 30 nye kunder om året, hvis vi husker lige at specificere dem. Når vi så dykker dybere ned, så oplever jeg jo stadigvæk, at rigtig mange taler om trafik. Men det er jo egentlig rejsen fra trafik til kunde, der er interessant. Hvordan sikrer vi, at en potentiel kunde hurtigst og nemmest bliver fragtet fra at have fået øje på dig til at vælge dig som leverandør? Det er i virkeligheden det, jeg taler om her i dag. Det er hele den proces. Vi skal tiltrække, vi skal konvertere. Konvertere i det her tilfælde er, at de giver sig til kende og giver dig en permission, så du er i stand til at bearbejde dem. Så skal du selvfølgelig have lukket dem, og du skal fastholde og udvikle dem og gøre dem til ambassadører. Så du sige, det er nemmere sagt end gjort. Yes, selvfølgelig er det det. Hvis vi så kigger på, hvad er det her? Jamen, vi har jo alle sammen nogle besøgende. Vi har også nogen, der bliver til leads, altså giver sig til kende. Vi har nogen, der så begynder at interagere og dermed bliver marketingkvalificeret. Og vi har nogen, som via leadscoring bliver salgskvalificeret. Og nogle af dem bliver faktisk også til en mulighed og til kunden. Og lige nu har vi sagt, at vi vil gerne have 30 nye kunder. Men du er jo nødt til at regne baglæns for at kunne sige, at mit setup gearet til at kunne løfte opgaven. Fordi ellers så giver det jo ikke nogen mening. Og der har jeg en regnemodel, den kan du bruge frit. Jeg synes, den er ret interessant og god og nem at have med at gøre, fordi den sikrer, at du hele tiden ved, hvor er din flaskehals. Og den bygger på dine egne data, hvilket er jo det aller vigtigste her. Hvor mange besøgende har du? Jamen, der kan du selvfølgelig bruge Google Analytics. Hvor mange leads, altså folk, der egentlig giver sig til kende. Hvis ikke du har tal, hvis ikke du har kvantificeret det, så ligger det typisk fra 1,5-3%, alt efter trafikkilder. Det kan du så sætte ind, hvis ikke du har dit eget tal. Den her med marketing kvalificeret, igen, hvis ikke du er i stand til at måle på det, jeg håber, du er i stand til at måle på det, hvis ikke du er, jamen, så kan du så starte med 33%, og så se, hvad sker der så. Så burde det være sådan, at minimum 50% af de her marketingkvalificerede leads på et tidspunkt bliver til salgskvalificeret. Så du kan starte med at sætte 50 ind. Og hvor mange af dem, der så bliver til muligheder, og hvor mange af dem, der bliver til kunder, det bør din salgsafdeling hurtigt og nemt kunne svare på. Så har du egentlig basistallene til at arbejde i modellen. I min verden er det vigtigt, at salg og marketing har en fælles definition på, hvornår er et lead salgsklart. Jeg hører igen og igen det her med, jamen marketing laver godt nok det, de kalder for leads, men vi ser dem ikke som leads. Og der er det altså bare vigtigt, at I sætter jer ned og laver en definition på et lead i vores verden, som er salgskvalificeret. Det har de og de egenskaber og har været igennem de og de interaktioner. Og det samme med det her, hvor mange af dine salgskvalificerede leads ender så som en reel mulighed. Det kan salg også svare på. Og hvor mange ender som et reelt salg. Og så har du så modellen her. Nu har jeg så taget et eksempel fra en kunde. 4.000 besøg. 3% bliver til lead. Det vil sige, hver måned, der har man så 120 leads, man kan arbejde med i den her virksomhed.
De 120, jamen 40 af dem begynder at interagere. Det er jo sådan set fint. Man kan altid ønske sig mere, men her har du i hvert fald 40 leads per måned. Af dem er der så 50%, der bliver skåret op til salgskvalificeret. Det er 20. Og af dem er der så 8, der bliver til en mulighed. Er det meget, er det lidt? Godt spørgsmål. Der er i hvert fald noget at arbejde med. Og det vil sige, nu kan man sætte sig rundt om bordet og sige, det vi vil arbejde med nu, det er at øge dem, der går fra at være lead til at blive marketingkvalificeret. For resten ned igennem er vi egentlig tilfreds med. Så vores indsats de næste måneder, den bliver på, at når vi har et lead, så skal vi have dem til at interagere. Undskyld, så de kan blive salgskvalificeret og komme ned igennem tragten. Og i det her eksempel, jamen, der har vi sat den gennemsnitlige kundeværdi til 150.000. Det kunne man selvfølgelig også arbejde med. Vi vil øge vores værdi af nye kunder, eller. Men oplagt, når jeg kigger på det, så ville det være at sige, jamen vi har egentlig rigtig mange, der bliver leads. 3% er ikke så ringe. Vi skal have nogle flere marketingkvalificerede, fordi så bliver tallene pludselig større. I det her tilfælde genererer inbound setup'et så knap 4,5 millioner. Og det igen, det kan være meget i din virksomhed, det kan være lidt. Du er nødt til at spørge dig selv indledningsvis, hvor kommer de her leads fra? Er det nogen, der finder os på grund af vores SEO? Er det nogen, der finder os på grund af vores SoMe-indsats eller Google-indsats? Er det gamle kunder? Er det mund til mund? Fordi så er det væsentligt nemmere for dig at styre hele indsatsen og få din strategi på plads. Så start med 2 grundlæggende spørgsmål. Ved du, hvem dine potentielle kunder er? Kan du sætte navn på dem? Hvis ja, så bør du gå account-based vejen. Det er jo elefantriflen, vi er ude i, fordi der ved du godt, at det er Jørgen og Preben ned om hjørnet, vi skal have fat i. Hvis du siger nej, som rigtig mange selvfølgelig gør, fordi det er sværere og bredere, jamen så er det en bredere distribution, vi skal have fat i. Og så er vi ude i Google og SoMe og selvfølgelig SEO og et website, der i øvrigt fungerer optimalt. Så er du også nødt til at spørge dig selv, de her mennesker, jeg skal have fat i, er de aktivt søgende? For hvis de er det, så er det vægt på Google. Hvis du siger, nej, de har godt nok den her udfordring, men vi rammer dem så tidligt, at de egentlig ikke er aktivt søgende, så bør du have øget fokus på LinkedIn og Meta. Og jeg siger Meta, selvom vi taler B2B, fordi Meta kan rigtig meget til ganske fornuftige priser. Det betyder ikke, at LinkedIn er spillet af banen på ingen måde, men ofte kan vi lave hurtigere, bedre og billigere leads på Meta, selvom det er B2B. Så er du selvfølgelig også nødt til at være ret skarp på, hvad er det for en rejse. Det er jo bare en tilfældig rejse, jeg har lagt ind her. Men hvordan ser kundens rejse ud? Fordi hvis ikke du stimulerer dem, så er der nogle andre, der stimulerer dem. Og dem, der stimulerer, er dem, der får top of mind. Så derfor giver det rigtig god mening at have styr på rejsen og sikre, at du er til stede der, hvor de har behov for det. Og så kan du sige, hvad er meningen med det her? Jamen det er, at vi går fra målsætning til aktivitet og i virkeligheden til resultat. Fordi igen, jo skarpere du er på, hvad det er, du vil, jo bedre styrer du selv den her proces. Nu har jeg lige taget et eksempel. Det er jo en ting, eller en virksomhed fra vores egen portefølje. Stærkt konkurrencepræget marked, pris versus værdi, informationssøgning om udfordringer og produkt. Det er det, de gør. Der er cirka 5.000 besøgende på websitet. Det giver 50 leads. Det er et komplekst købscenter, og kunderne køber for de 150, som du så før. Det er i virkeligheden jo den virksomhed langt hen ad vejen, som jeg har med her. Forskellen er bare, at besøg til lead er på, nu siger jeg, kun 1%. Det kan være, det er godt i den her branche. Du er nødt til at lave en vurdering af, hvad er det for en branche, du er i, hvad er egentlig teknisk muligt. Men det, der springer i øjnene her hos mig, det er, at jeg vil omgående kigge på den her besøg til lead og fokusere på den. Så kan man diskutere, skal vi have mere trafik? Det er jo altid interessant at have mere relevant trafik, men den her 1% er den, der gør mest ondt i mine øjne. Og så vil jeg selvfølgelig gerne øge procenterne ned igennem. Det er klart, her ser du, at SQL, altså Sales Qualified, salgskvalificeret, er kun 25%. Vi havde 50% før. Så den springer også i øjnene, og den her med, at udelukkende 20% går fra opportunity til kunde, det kunne også godt være bedre. Men det her, det er jo adsides. Det er sådan, som
en kunde kunne komme ind til os og sige, vi har ondt i systemet. Anbefalingen her, den hedder Keyword Research. Vi skal øge søgevolumen, og vi skal også kigge på konkurrencen her. Så skal vi have skabt noget autoritet på Google, og det gør vi typisk ved at lave en moderside pillar page og nogle topic clusters udenom, som kan være med til både for Google, men også for din målgruppe, og ligesom skabe et billede af, de har delen dyt med styr på deres ting i den her virksomhed. Og så noget virkelig godt content på LinkedIn og på Google. Så nogle specifikke landing pages til LinkedIn og Google Ads, og så løbende optimering, fordi som jeg har sagt indledningsvis, verden ændrer sig jo hele tiden, og hvis ikke du følger med, jamen så kan det gå hen og blive ganske, ganske svært for dig at nå dine mål. Og så selvfølgelig et e-mail nurturing flow til de leads, som vi får genereret. Fordi du skal jo sikre den her løbende top of mind. Du skal sikre, at du har det kvalificerede kendskab, og du skal bygge på din tillid. Og så en klar procedure for handover til salg. Den oplever jeg altså også som værende en rimelig genganger, at det er sådan rimelig tilfældigt, hvordan tingene bliver givet videre. Vi skal jo have flere leads. Vi skal have MQL ud og besøge websitet. Så flere konverteringspunkter, mere konverteringsmateriale i top og middle af funnel her, og så optimering af de 10 sider med mest trafik. Og hvorfor så ikke alle? Jamen, vi kan jo ikke alt på en gang. Det er sjældent tid og penge ikke er en faktor. Og så skal vi have sat det her konverteringsmateriale i scene. Det er jo call to actions, det er pop-ups, det er chatbots, det er alt muligt andet. Og så nurturing flow, som hjælper leads fra opmærksomhed til overvejelse. Som jeg sagde før, vi har opmærksomhed, vi har overvejelse, og vi har beslutning. Og det er rigtig vigtigt, at du designer dit nurturing flow netop til at løfte de her leads, specielt fra opmærksomhed til overvejelse. Vi ser tit, at det er her kæden for alvor hopper af, og så kommer du ikke videre. Det, der også er vigtigt, det er, at du hele tiden sikrer dig, at når du angriber de her potentielle kunder, eksempelvis med nurturing flows, at du stiller skarpt på, hvad det er for nogle spørgsmål, du godt ved, de ikke har fået svar på, og så selvfølgelig svare på dem. Så skal salgsprocessen i det her tilfælde optimeres, så de vigtige roller i købscentret rammes af e-mails og i det her nurturing flow. Og nede i bunden af funnel, jamen der rammer vi for alvor de vigtige roller i købscentret. Og så en klar procedure for, hvordan følger vi op på de her leads. Der må ikke være nogen tilfældigheder, fordi så taber du for meget på gulvet. Så når vi nu tager økonomieksemplet her, hvad har det kostet at gøre det her? Det er selvfølgelig på ingen måde gratis, men giver det mening? Vi har jo det eksempel, vi havde. I det her tilfælde var omsætningen på inbound cirka 500.000. Nogle vil være glade, nogle vil være meget kede af det, men i min verden er der rigtig meget at skrue på her. Så når du kigger på, hvad er det så, at vi læner os op af, jamen det er så at øge trafikken med 50%. Det er at øge besøg til lead fra 1% til 2,6%, fordi nu kommer der kritisk masse, og det er jo det, du har brug for. Og så skal vi ned igennem have justeret på tingene. Men det, der er interessant, når vi går tilbage her og ser, ja, der bliver jo skruet på nogle ting, specielt opportunity til kunde kan vi godt lide at skrue på, ikke? Den går fra 20 til 33. Det bør være muligt, fordi du ender have fat i dem. Hvis det er de rigtige leads, hvis du har kørt den rigtige proces på dem, så skal du kunne lukke mere end 20%, medmindre det er helt ekstrem industri, du er i. Og det du kan se, det er med de her forholdsvis enkle greb. Der er jo ikke noget, der er nemt, hverken for dig eller for mig. Jamen, når vi øger trafikken med 50%, når vi øger besøg til lead, fordi vi er meget bedre til at ramme dem der, hvor de er i forhold til deres pain, og tilbyde dem noget, som kan give mening i forhold til deres beslutningsproces, jamen, så kan du godt øge fra 1 til 2,6. Det er absolut ikke urealistisk. Og billedet er så, at du går fra 500.000 til knap 4,8. Så når vi kigger på det, jamen hvad har vi gjort? Vi har et annoncebudget per måned på 25.000. Det er 300.000 om året. Bevares, det er rigtig mange penge, men det fører jo til noget.
Så er der i det her tilfælde købt en HubSpot Marketing Pro til 66.000, og der har været noget ekstern hjælp til at få alt det her til at ske over et på 720.000. Så du har et budget på knap 1,1. Men det, der er vigtigt at huske, det er, hvad er det, vi har fået i stedet for? Og det er selvfølgelig ikke alle, der kan stille op med et budget i den størrelsesorden over et. Men så handler det om at sige, hvad er det så, vi arbejder på nu? Hvad er vigtigst? Er det at øge den trafikmængden, eller er det at arbejde ud fra de 5.000, vi havde i forvejen, og så gå fra 1 til 2,6? Man kan sagtens skille det ad. Men vi havde en årlig omsætning her på 500.000. Vi ender op med knap 4,8. Så giver det mening, hvis man kan investere? Ja, det gør det. Kan man lave en regnemodel, der ikke er lige så aggressiv? Ja, det kan man. Kan man få resultater ud af det? Ja, absolut. Men det er klart, du kan ikke favne det hele, hvis ikke du er i stand til at ligesom facilitere det hele med enten kapacitet og kompetence eller med budget. Så er vi tilbage til det spørgsmål, jeg stillede. Hvad sker der, hvis ikke du gør noget? Og hvilke alternativer har du? Som jeg lige sagde, det kan godt være, at du siger, at jeg kan ikke forsvare, eller jeg har ikke mulighed for, vi har simpelthen ikke et budget, jeg kommer ikke igennem med det budget. Hvad for nogle alternativer har vi? Jamen, så går vi jo ind og finder enkelt delområder, og i fællesskab laver en vurdering af, hvor får du mest retur for din investering. Yes. Det var det, jeg havde valgt at bringe i dag. Jeg håber, at det har givet mening for dig. Jeg vil lige hurtigt summe det op. Sørg for at have en klar strategi, altså også digital. Hvor er du? Hvor vil du hen? Og the how, hvordan kommer du det? Og få listet de bullet points. Der må også gerne i det her være nogle hypoteser, du skal have eftervist eller arbejdet med. Sørg for, at de mål, du sætter dig, er smart måls. Altså, at du har kvantificeret dem ordentligt, at der er sat tidsperspektiv på. Og så få overblik over dine konverteringer ned igennem. Brug gerne det her værktøj. Jeg sørger for, at der er link i videoen til, at du kan komme ind og bruge det direkte, hvis du har lyst til det. Og så sørg for, at salg er en aktiv del af din proces. Ellers så kommer du simpelthen ikke i mål. Og lav en plan med fokus på hvert af de her punkter på konverteringsrejsen. Og have specielt fokus på det her handover. Hvornår er et lead egentlig klar til at blive givet til salg? Har salg været med i den proces? Ellers giver det ingen mening. Og mål løbende og tilpas. Uanset hvad du gør, så vil ændre verden sig, så du er nødt til at tilpasse dig til, at verden er klar til at tage imod det, du kommer med. Og så husk, at ingen kæde er stærkere end det svageste led. Så hvis ikke du har styr på hele processen, jamen så når du simpelthen ikke i mål. Nu ved jeg ikke, om der er nogen spørgsmål her på falderebet. Du er altid velkommen til at række ud enten til mig eller til en af mine kolleger. Det er selvfølgelig ganske gratis og uforpligtende at få en snak. Yes, vi har jo webinar igen. Det er bare ikke på torsdag. Det var derfor, vi også havde webinar i går. Så det bliver den 11. juli, at jeg er tilbage med, hvad kan du sige, kernen i det, jeg har talt om i dag, nemlig inbound. Så hvis webinaret i dag har givet mening for dig, så vil jeg mene, at det den 11. juli også gør. Yes. Ellers har jeg kun tilbage og ønsker dig en fremragende sommerdag, og så håber jeg, at vi snart ses her igen. Hej.